Jeg står så herude ved Sundsø og er i gang med at cykle rundt. Det forholder sig sådan, at jeg har været her mange gange, og ja, det er næsten utallige gange, at jeg plejer at bare cykle rundt her. I dag cykler jeg rundt på en lånt cykel, fordi at jeg ikke har min egen. Men det kunne gøre det, og jeg har tænkt mig at vise jer de meget vigtige steder, jeg nu engang har været rundt omkring søen, imens at jeg filmer det. Vise jer de pæne steder, og ja, sådan lidt rundt omkring. Søen er i sig selv meget ulækker, men den er stadigvæk et eller andet sted i vartegn for hele byen. Selvom at den er fyldt med alger og ål og jeg ved ikke hvad af ulækre ting. Ja. Hvad vi har her er den fine vandkant ved den flotte søudsigt. Og jeg ved ikke om man kan se det særlig godt, men i hvert fald så skinner solen ned over søen. Solnedgangen er nok om en time til en halv, og så vil hele stedet her selvfølgelig blive mørklagt. Jeg kan faktisk godt lide at kigge ud på hvordan det ser ud her nu, som det ser ud nu. Hvis man kigger rigtig godt efter, kan man se de flotte svaner derude. Jeg synes at det er prægtigt at se, hvordan det på trods af kulden stadigvæk kan være en form for dyreliv omkring sådan en sø som den her. Men ja, det er jo sådan det er. Derovre kan man se at det ser ud som om at det er en død fisk, der ligger herovre. Og hvis jeg går lidt tættere på, så kan det også godt være at jeg finder den her. Nej, hvad der ligger derude er klart bare et stykke træ, men dem ligger der selvfølgelig mange af, når man står ved en sø, hvor at hele overfladekanten er tilfrosset på den ene eller anden måde. Derovre kan man se, at der er et eller andet sted stadigvæk en form for liv hernede. Søen er af en eller anden grund næsten beboet året rundt, og der er nogen, der holder en eller anden form for bål dernede. Men lige hvem det er, det kan jeg ikke svare på, og jeg har heller ikke tænkt mig at gøre det.